Skal facaden renoveres, taget udskiftes eller badeværelse moderniseres, så kontakt murerfirmaet Barslund og Gasseholm APS. Vi har mange års erfaring med at løse alle slags mureopgaver, hvad enten det er reparationer, vedligeholdelse eller nybyggeri. Murerfirmaet Barslund og Gasseholm APS er et alsidigt byggefirma med en kundekreds, der omfatter alt fra store virksomheder til private husejere. Vi løser alle typer opgaver inden for murerfaget, fra nybyggeri til modernisering af badeværelser samt kloakker og anlægsopgaver. Vi har et tæt samarbejde med andre faggrupper og kan derfor tilbyde totalløsninger. Se mere på aulum-murer.dk.